Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg skal i Fårup Sommerland i dag, og derfor tænkte jeg egentlig bare lige, at jeg vil gøre en lille vlog ud af det. Så ja, jeg har fået en ny kanal og ny hund. Overhovedet ikke vigtigt. Godt, vi er Fårup. Jeg har lige besluttet mig for, at jeg skal prøve Fønixen for første gang. Eller vi står ved indgangen på parkeringspladsen. Har du ind i mit øre, eller hvad? Okay, nu skal vi lige prøve de der gule både, man kan svære i. Vi har lige fundet ud af, at vi godt må have Magnus med, selvom han er 1,5 år, så det er da mega fedt. Ja. Fed oplevelse. Hvorhen? Godt. Vi prøver Fønixen 2 gange, og nu tænker jeg, at vi skal til at... Og Magnus, han har lige fået sig et hjul der. Han ved ikke, der er slik inde i menuen. Han aner ikke, hvad det er, der er inde i. Den er jo ressourcer. Tony, det er på video. At du siger, at din mor er en kylling. Godt, men vi er på vej hjem nu. Jeg har haft en mega fed dag. Jeg har set en masse fra MGP. Eller en masse deltagere fra MGP. De skal vi spille i morgen ude i Fårup Sommerland. Og så har jeg prøvet Fønixen og en masse andre forlystelser. Magnus. Vi har været ude og få en is, og nu skal vi egentlig bare hjem. Så ja, vi ses når vi er hjemme. Så jeg er kommet hjem, og jeg vil til at afslutte den her video nu faktisk. Skriv i kommentarfeltet, hvad den vildeste forlystelse er, I har prøvet i Fårup Sommerland eller en eller anden forlystelsespark. Husk at like og subscribe. Vi ses i næste video.